Oh my god. Den video, den kommer til at være god. Fuck. Den er spot on, ikke? Jo. Det er faktisk næsten for langt. Nej, altså, jeg aligner ud fra den lige side bagpå. Og det var altså den lige ud fra det bagerste af den sort streg. Så den er sådan... En sort streg for langt. Hvad? Den er en sort streg for langt. Nej. Okay. Så forstår jeg bare ikke, hvad du siger. Den lodrette streg, den placerer jeg sådan... Det er en lodrette streg, mand. Det er bagsiden af den orange. Ja, bagsiden af den orange, den skal være på den her side af den sorte. Og den er lige på den sorte nu. Ish. Meget lidt. Ja, det er præcis. Det er godt nok. Ja, det er godt nok til jazz. Og så her. Goddammit grøn. 0-0. Nej, der er chokolade på min t-shirt.